Testen er udviklet med det program fra Undervisningsbanken, der hedder e-udvikleren, og det giver således mulighed for, at man kan selv tilpasse testen, hvis man synes, man vil rette i nogle spørgsmål, eller tilføje nogle spørgsmål, eller i øvrigt ændre på betingelserne. Jeg starter e-udvikleren ved at dobbeltklikke på den. Går op i filer, importerer kursus, udpeger den zip-fil, som jeg har hentet hjem. Den der, og åbner. Nu går den i gang med at kopiere kurset ind. Når jeg er klar til at bearbejde testen, så går jeg op i filer, åbn kursbeskriver. Jeg sørger for at sætte hak ved vis alle, for som udgangspunkt vises der kun de kurser, som jeg selv har lavet. Og på den liste, der kommer frem, finder jeg så VUD-testen frem, det er her. Og når jeg klikker på den, bliver testen indlæst. Jeg er nu klar til at vælge den test, jeg vil rette i, og når jeg er klar, og den bliver vist her, klikker jeg på knappen Redigere. Efter et øjeblik starter Word. Måske skal jeg lige klikke på Word først. Og jeg kan nu gå i gang med at rette i de enkelte opgaver, som de står herunder. Det vil føre for vidt at begynde at forklare e-udvikleren nu, men jeg kan rette i opgaverne her. Hvis jeg vil indsætte en ny opgave, så laver jeg lige plads, så går jeg op i testopgaver og opretter den type opgave, jeg gerne vil arbejde med. Hvis det er indstillingerne af testen, som jeg er interesseret i, så går jeg op i testopgaver og indstiller testen. Lige nu bliver resultatet sendt som mail, og eleven får også en rapport frem på skærmen, når de afslutter, men de får kun en samlet oversigt. Jeg kunne vælge, at de også fik grupperne, altså kategorierne, eller jeg kunne vælge, at de også fik en fuld rapport med alle de besvarede spørgsmål. Men typisk vil man jo gerne kunne bruge den samme test flere gange, så typisk vil man kun være interesseret i at vise en samlet oversigt. Spørgsmålene bliver blandet, så de kommer i tilfældig rækkefølge, og svarene bliver blandet. Jeg kan sørge for, at alt, hvad der hører til f.eks. grammatik, kommer først, og så kommer alle spørgsmål til tekstforståelse og til orddiktat osv. hvis et hak ved blandt kun inden for hver kategori. Så udvælger den i det her tilfælde 8 grammatikopgaver ud af de 10 mulige, og de 8 bliver så blandet og kommer i tilfældig rækkefølge. Jeg kan også vælge at sætte en tidsbegrænsning på. Hvis jeg gør det, så vil der ske det, at systemet selv måler, hvornår de starter testen op, og når tiden er gået, så meddeler systemet, at nu er tiden gået, og nu lukker den og sender resultatet. Og jeg kan så selv bestemme her, hvilken mailadresse, som testen skal sendes til. Jeg kan også vælge, at jeg slet ikke vil have nogen vurdering, eller at jeg vil have vurderet karakteren efter 7-trinsskalaen. Og hvor mange procent rigtige man skal have for at opnå en bestemt karakter. Det retter jeg bare her i tallene. Når jeg er helt færdig med alle mine indstillinger, så vælger jeg OK, så vælger jeg gem fil, eller gem side. Når jeg har gjort det, siden er blevet gemt, så kan jeg vælge at eksportere hele min pakke med alle testene, hvis jeg har rettet i det hele. Så vælger jeg filer, eksportere til zip-fil, så bliver der dannet en zip-fil, præcis ligesom før, så man bare pakker ud op på serveren og kører, som vi så på lige før. Eller jeg kan vælge at stå på en enkelt test og vælge filer,
eksportere side som selvkørende test, så er det kun den pågældende test, der bliver eksporteret som en zip-fil.